Jeg vil gerne byde velkommen til Valdemars allerbedste dag 3. Og i dag vil vi lave en meget random lort. Og ja, vi får lige en lille forsang. Open Gangnam Style! Hey! Sexy lady! Sexy lady! Panda Style! Tak for i dag! Hey, alle sammen, vi laver robot dance. Der er en, der ikke har en tøjkår på. Så laver vi robot dance. Oh my Gangnam Style! Ja! Oh my Gangnam Style! Min ting, Terminator. Okay, nu vil vi lige lave en lille konkurrence. Hvem der kan skyde længst? Manquo. Og jeg starter. Det er spændende, det er spændende. Ja, ude. Det har taget selv mig. Og så er det Jokke. Bang, bang, bang. Og det er strålinje. Nej, jeg vil vende op. Hey. Okay, vi prøver igen. Kommer jo Benjamin. Hey. Hej Lars! Bare så du ved det. Skulle ikke snart til at sige til dem, at Ja. Det er rækketid. rækketid er vi allerede færdige. Altså, det kan ikke